Hun searcher for os. Velkommen tilbage. I dette afsnit af Intro Anmelder Nummer 10. Dag. Sidste gang på Intro Anmelder. Glemt. Gylde. Så jeg kan ikke huske, hvad det er. Min søn. What? I dag skal vi drikke en øl. Igen. Nej! Jeg skal ikke have en stor. Jeg skal fandme en stor. Den ser god ud, den her. Prøv lige at se den for. Ja, det er også en lille bord. Det ligner sådan Den lille bar. en brown ale. Det var sådan flot. Skal vi skåle denne gang? Skåler den her. Ja, Skål og duft og det hele. Jeg tror, vi skal det hele med den her. Er det Nu er Carstens nummer. Karsten. Altså, jeg synes stadigvæk, at det jeg kan dukke. Jeg spørger igen, om glasset er blevet vasket. Ja. Bøvs. Den har en metallisk Det vil jeg smag. altså passe på med det der. Ja. En metallisk smag, synes jeg. Er klar. Den er metal. Metal. Fuck, hvor død. Er det en metal? Er det en metal guitar? Metal guitar. Jeg mente øl. Nej, Kasper, det er øl. Nej, jeg synes bare, at den smager lidt af metal. Jeg kan ikke analysere den øl. Den smager lidt som om... Den smager som en øl. Det er ikke en... Det er ligesom Bermuda-træk. Det er en ukendt faktor. Det er sådan lidt et mystisk område, hvor alt øl bare forsvinder hen. Emil har... Det er et nyt stammefund. Emil har spillet for lidt. Nej, det er et nyt ukendt stammesamfund, du har fundet. Ja. Men så skal man beskrive det. Ja. Det er et metalsamfund. Ja, jeg skal jo lige skrive noget om det først. Ja. Jeg tror, det er en af de kolde samfund i hvert fald. Nej, men i dag, der skal vi finde ud af i Cards Against Humanity, denne sætning, alternativ medicin tager nu de helbredende kræfter fra et eller andet til sig. Hvem vil starte? De alternative medicin... Jeg tager det på engelsk. Alternative medicine is now embracing the curative powers of testicular torsion. Hvad betyder det, Mathias? Jeg ved ikke, hvad Det betyder forvredne testikler. Det lyder ikke ret. Hvad er det med øllen? Det er godt... Det er fordi, at forvredne testikler, hvis du... Det var en gang, jeg var ude og spille fodboldkamp, og min testikler blev vredet om. Og så fik jeg sådan en metallic smag i munden. Og det minder det mig om. Ej, du har lige udlagt den. Du har lige udlagt den fuldstændig, den øl. Det må jeg jo lige smage. Fordi den her øl, den akkompagneres godt af et sparkeskridt. Det er faktisk rigtigt. Ikke engang løg. Den har brug for lidt mere spark i hvert fald. Nå, skal jeg lige fortsætte her? Ja, gør du det. Alternative medicine is now embracing the curative powers of Asians who aren't good at math. Det findes jo ikke. Jamen, det er også derfor, at det ikke går så godt for Det er meget, Det er alternativ medicin. Hypnose findes heller ikke. meget heldig alternativ medicin, de tager sig af det sådan. Ja. I forhold til den her øl, det ved jeg sgu ikke til. Den er, det ved jeg ikke. Det er bare en masse ting, der ikke findes, og sådan, den her, den gør heller ikke så meget for mig egentlig. Man kan jo lede ikke så meget matematik efter at drukke sådan en lille glas øl af den her. Nå, nej. Ikke længere at sige. Jamen, du skal sige et eller andet. Så ruller. Alternative medicine is now embracing the curative powers of Domino's Oreo dessert pizza. Hvad? Ja, så. Det Synes du, den der smager som pizza med Oreos på? Jeg synes, jeg kan ikke finde ud af den. Og det er også det var nok også sådan, man havde med pizza med Oreos på. Ja, det er det, tænker jeg. Er det lækkert, eller er det ulækkert? Det er jo det, jeg kan finde ud af. Det er det der. Det er sådan at putte bacon i en pandekage, altså jeg forstår det ikke. Jeg tror, at mit svar bliver, at alternativ medicin nu tager the curative powers of homeless people til sig. Fordi den her, den smager lidt ligesom homeless people. Den er sådan lidt... Kasper, fortæller du af erfaring hvordan smager hjemløse mennesker? Jamen, jeg har en idé om, at det er fordi med hjemløse, de er meget, meget forskellige. Og den her, der er vi alle sammen forskellige meninger om øllen.
det er det ikke helt identificeret. Hvad mener du selv? Jeg ved det ikke. Jeg synes bare, det var sjovt at sige. Ikke? Tak for i dag. I morgen. Vi beklager får vi en meget, gæst det er i kvalitet studiet. lave kvaliteten af det afsnit. Det var en sød dag, tak. Har I drukket en skål? Drik alle dine øl! Tak for i dag.